Vi skal navngive organiske stoffer, og først og fremmest så skal vi finde den længste carbonkæde, og så den funktionelle gruppe, og så nummerere carbonatomerne, og så finde sidekæden. Den længste carbonkæde, det er den her, og den er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carbonatomer. Så den kommer til at hedde oktan, hvor vi skriver okt. Og så fordi den har en dobbeltbinding, så kommer der en på. Og så fordi at der er en dobbeltbinding til O, så hedder det ordinal fed, så det kommer til at stå AL. Ja. Og så skal den funktionelle gruppe findes, og det er den her. Og grunden til at nummerere det er for at kunne finde sidegrupperne. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ud for carbonatom 3, der har vi 3 carbonatomer, som kommer til at hedde propyl og YL, fordi at alle sidegrupper der er alkyler. Og så har vi en for nummer 4, og det er en man til. Og så har vi en ud for nummer 6, og det er en etylgruppe. Så det kommer til at hedde det her. Ja. Så kommer det til at hedde 6 etyl, 3,4 dipropyl oxanat. Og den kommer til at hedde di, fordi at der er 2, og så skriver man det bare ind som en. Sådan. Jeg forklarer om Thorns reaktion, og det er ligesom et lukket komplekst system, der består af en sølvion og 2 ammoniakmolekyler i sådan en basisk blanding. Og det bruges til at teste, om der taler om aldehyd eller en keton i en blanding. Og det kan fx dannes under oxidation af en alkohol. Og først så har man jo en sølvion, og så har man sådan en basisk opløsning. Men for at undgå, at sølvoxiden falder til bunden, fordi den er jo tung opløselig, så tilføjes der noget ammoniak, som så bindes til de her sølvioner, som så undgår, at der dannes bundfald. Og det omdanner så aldehyderne til carboxylsyre, og det er jo så de her sølvioner, der ligesom reduceres til noget frit sølv, og det kan ses inde i reagensglasset. Der kommer sådan noget, det kaldes sølvspejl på indersiden af det her reagensglas, eller hvad det nu er, man blander det i. Og det ser sådan her ud. Yes. Okay, den redoxreaktion, der sker, ser sådan her ud, og jeg vil lige prøve at gennemgå alle trinene i den her redoxreaktion, som er en basisk blanding. Først så starter man med at tildele alle stofferne et oxidationstal, og det gør sådan set bare ved at se på, at der er 2 oxygenmolekyler her, som har oxidationstal -2, og så har man 2 hydrogenioner her, som har oxidationstal 1. Og så putter man det bare ind i en ligning, det skal sætte i 0, så dermed har de oxidationstal 2, det her molekyle. Og det her molekyle, det har oxidationstal 1, fordi det er bare et almindeligt molekyle med en ladning på. Og det her molekyle har oxidationstal 1, fordi at når vi taler organisk kemi, så kan man sådan lidt ignorere alt det, der står bag den karakteristiske gruppe, som her så bare kaldt R. Og så finder man så ud af, at okay, der er et oxygenmolekyle, og så er der en hydrogen, og det giver så 1. Og så har vi almindelige molekyler, deres oxidationsnummer, eller tal, det er bare 0. Og så har vi carboxylsyregruppen herover, og det var det samme igen, at du har 2 oxygenmolekyler og en hydrogen, og det giver så 3 i oxidationstal. Og så kan du ignorere vandet lidt herovre indtil videre. Så finder du ud af, hvad går op og hvad går ned, altså hvad reduceres og hvad oxideres. Ja. Og i det her tilfælde, der går sølv 1 ned, og som sagt, så bliver sølvionerne til carboxylsyre. Ja. Og den går så, 2 op. Og så krydser du dem ligesom bare over, og så skriver du bare 2 foran. Der stod 2, og så har du ligesom din
din tal i orden, kan man sige. Og så kigger vi på ladningerne. Der har vi ingen ladninger over på den her side, som du kan se. Sådan. Og så har vi en plus herover, en plusladning og en minusladning herover, og det går så bare lige op, så vi har ingen ladninger, og så derfor tilføjer vi heller ikke nogen. Og så tæller vi vores hydrogenmolekyler, og der har vi 2 her, og 1 her, det er så 3, og så har vi igen 1 her, og 2 her over i vandet, og det giver også 3, og derfor tilføjer vi heller ikke noget vand. Så tæller vi til sidst vores oxygenmolekyler, og der har vi igen 2 herover, og så plus den, der kommer på herover aldehyden, og det er så 3, og så har du 2 her over ved carboxylsyren, og 1 herover ved vand, så det er så altså 3, og så tilføjer vi ikke nogen. Og så har vi afstemt vores redox. Karakteristiske grupper. Først så skal man finde ud af, hvilke grupper det er, der er i stoffet, ved hjælp af det her skema, og derefter så skal man finde de systematiske navne. Hvis vi kigger på stoffet, så kan vi se, at der er 2 amidgrupper og en aldehylgruppe. Aldehyl, den er højere rangeret end de 2 amingrupper. Præfiks bliver så diamino, fordi der er 2 af dem, og der er kun et C, så det ved vi, det betyder, at det er metan. Og endelsen på aldehyl, det er al. Så det systematiske navn, det vil være diamino metan al.